Armwrestling, håndbrydning eller armlægning, som de fleste kun kender fra værtshuset, dyrkes i Aarhus som en reel sportsgren på international plan med DM, EM og VM. Armbrydning har været i Danmark siden 90'erne. I Aarhus foregår det hver onsdag på Globus 1, som TV Aarhus besøgte. Det er begyndt at blive en større og større sport, både i Danmark og resten af verden. Det er ikke særlig lang tid siden, at ingen vidste, at sporten ligesom eksisterede. Det hjælper lidt på det nu, men de fleste ser det stadigvæk som en, skal man kalde det, en bodega-sport eller en frikvarter-sport. Jeg vidste ikke engang, det var en sport i Danmark, da jeg begyndte at dyrke det. Jeg havde set det på Eurosport et par gange. Og så i forbindelse med nogle akillesenskader, så ledte jeg efter en sport, hvor jeg kunne genoptræne mine ben, imens jeg fandt jeg armlægning, og ja, så stoppede jeg bare ikke igen. En af de store forskelle på armlægning, som de fleste har prøvet, og så armlægning som sport, det er ligesom bordet her. Så det er stående. Reglerne er, at der altid er en fod, der skal røre jorden som minimum, så man må løfte den ene fod, men en skal være i kontakt med jorden. Man skal holde fast i den her altid. Albuen skal være inden for den her firkant, der er her. Og så handler det egentlig om at få den anden hånd ned på den her pinpad, hedder den. Man starter lige, så man kender det. Og så er det egentlig en af de mest misforståede regler i armlægning, det er nok det med, hvad man må og ikke må. Og der ser vi det lidt mere som en form for brydning, egentlig. Fordi alle de ting, som mange kalder snyder, sådan noget, når man gør det for sjov, det må man gerne. Man starter lige, og så når dommeren siger go, så må man ligesom gøre alle de her ting. Aarhus Armwrestlers har flere danmarksmestre. Jeg tror, det er fire danmarksmestre, vi har fra sidste år. Joe, som er blevet danmarksmester i 86 kilo, både højre og venstre. Jeg blev danmarksmester i venstre, 70 kilo. Så har vi en, der ikke er her i dag, der hedder Mikkel, der blev danmarksmester i junior. Hvor er Aarhus så god til det? Ja, hvorfor er Aarhus så god til det? Vi er en af de klubber, der har været her lidt længere. Jeg ved sgu ikke, hvorfor det gik så godt for Aarhus. Vi kommer til træning og får trænet det. Det er det, der gør, at vi får nogle danmarksmestre ud af det. Hvis nogen kunne tænke sig at prøve, ja, så man, hvad gør de så? Så er man meget velkommen til at komme op i Globus 1. Det er hver onsdag fra 6 til 8. Ja. Og så får lige nævnt, at det er jeres første gang, og sådan noget, så fortæller vi jer ligesom teknikker og sikkerhed.